Jeg skal så bevise sætning 7. Og heroppe der har vi formlen for vektor A og for vektor B. Og vores formler, dem skal vi udfylde med koordinaterne. Det vi skal finde ud af, det er hvad vektor A og hvad vektor B de giver, når vi plusser dem. Og derfor så har vi skrevet dem alle sammen op her. Og så har jeg valgt at lave et koordinatsystem hernede. Og koordinatsystemet det skal bruges til at sætte ind i formlen, så vi kan regne det ud. Vektor 1a, det er, den går 2 ud og 4 op. Og vektor 2b, den går 3 ud og 2 op. Og så skal vi så plus, hvad hedder det, x'erne, og det giver 5. Og så bagefter så plusser vi y'erne, og det giver så 6.